Liverpool, hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører for Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en gang til. Jeg skulle sige det langsommere. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Sune, en 6-1-sejr over AGF. Hvad tager du med dig fra den her kamp? Jamen, jeg synes, at drengene ved en rigtig god præstation. Vi har snakket om, at vi gjorde de ting, vi selv kunne kontrollere mod Esbjerg, men vi ramte ikke det niveau, vi gerne ville. Og det skulle vi ud og vise os selv, at det var et andet niveau, og det viste drengene i dag, så det var en rigtig flot præstation. Ja, vi spiller en god første halvleg, rigtig god første halvleg. Det også har overtaget spillet. Vi rammer ikke vores top niveau, men vi spiller en god første halvleg, hvor vi får skabt mange chancer og lavet nogle gode mål, gode kombinationer. Så i anden halvleg der går vi lidt ned i niveau, vil jeg sige. Men vi er stadig i kontrol, men de får scoret der til, jeg tror 1-3 eller 1-4, jeg kan ikke huske det. Og de får ligesom lidt momentum. Men så til sidst igen, så får vi så ja, heldigvis drabt kampen og får ja, ligesom rettet os tilbage og får spillet, ja, sluttet godt af med en god anden halvleg. Så ja, alt en fin kamp, men hvor vi går lidt for meget ned i niveau i anden halvleg. Og sæt lidt ord på din egen indsats. Du kommer både på måltavlen og på assisttavlen i dag. Yes. Jamen, jeg spiller en rigtig god kamp, synes jeg. Rigtig god første halvleg. Er meget med i mange af de afgørende situationer. Jeg har fået slået et mål. Så i anden halvleg, der prøver jeg også lidt ud af spillet, og det fører os lidt hen til det med holdet, med at vi alle sammen går lidt ned i niveau. Man forsøger for at igen slutte rigtig godt af, og få slået en assist til sidst, så alt er også en rigtig god præstation for mig, synes jeg. Og vi talte jo sammen, ja, det var i foråret, hvor der var nogle italienske klubber, der kiggede på dig, men du valgte at blive i Brøndby, ja. eller hvad efter det? Ja, indtil videre i hvert fald valgte at blive i Brøndby. De holder stadig øje og kigger, men indtil videre er i Brøndby, ja. Og ja, der var jo lige en ciao her, inden vi lige fangede dig. Hvem var det? Det var ja, nogle italienske scout, der lige var nede at se i dag i kamp. Dagens kamp, det var også en meget god kamp, de var nede at se. Så ja. Ja, der, jeg må sige, jeg har mange spillere, jeg har mange dygtige spillere. Så det er jo et positivt problem, og det er jo mange ting, der spiller ind. Der er noget i forhold til at kigge på den langsigtede udvikling for dem. Der er noget i forhold til, hvordan de har trænet, og hvem der har brug for noget spilletid. Og så er der noget i forhold til, hvor gode de er her nu, så... Der er jo mange ting, der spiller af. Vi prøver at hjælpe dem alle sammen, men det er klart, når vi har så mange, så kan alle ikke spille. Men når de præsterer godt, vil vi også gerne prøve at finde plads til dem. Og Mudi, han får comeback i dag efter lang tid ude med skade. Kan du ikke lige prøve at sætte lidt op på den periode, han har været igennem? Jamen, Mudi har været igennem en rigtig lang og svær periode, fordi at det var en lang, lang periode, hvor han slet ikke var på banen. Og så er der en lang periode, hvor man sådan er på vej tilbage, og han har fået kæmpe ros, og vi har kunnet se, at han har arbejdet knaldhårdt, så han har virkelig taget nogle gode skridt og virkelig kløet på, og det er fuldt fortjent, at han kommer ind i dag og får sin U17-debut, og fuldt fortjent, at han også laver et flot mål. Det var meget rart at komme tilbage efter 16 måneder uden fodbold, og så endnu bare bedre score. Et flot mål. Ja, på lige at sætte lidt ord på den jubel, der også var fra holdkammerater og fra folk på tribunen og sådan noget. Man kunne godt se, at det betød noget. Ja, jeg blev skadet for 16 måneder siden, og så har jeg været meget sådan deprimeret-agtig. Har sådan ikke haft glæden ved at spille fodbold, og så score på debuten. Det var bare perfekt. Så meget. Ja, kan du sætte lidt over på den 16 måneder der? Hvordan har du ligesom klaret dig igennem til nu at stå her, som jeg tænker har været målet med alt hårdt arbejde? Jeg har haft gode holdkammerater, som har hjulpet mig. Familie, venner, lægestaben, bare alle omkring Brøndby generelt, har hjulpet mig hver dag. Tak for det, Mudi. Tusind tak.